lystvideoer skal der også lige blive plads til her på kanalen. Og den dag her, der består det af vores vejtasker, en CX-8080'er. Det er en helt traditionel rystermaskine. Den skåner halmen en lille smule mere end sådan en rotormaskine. Som rotormaskine, det er tit nogen, der når en lille smule mere i marken. Men det er også hårdere ved halmen. Og ved at en del af det, vi høster, tit skal bruges til dyr og gå og strø og foder med. Og man ligesom gerne vil have lidt kvalitet i halmen, så er det ikke så tosset med en rystermaskine. Tit remlerne fra sådan en rystermaskine her, de ligger lidt højere på stubbene bagefter, og ikke snor sådan helt sammen, som de andre laver det. Og det gør, at hvis man får vand og sådan noget, så er det tit, det tørrer lidt hurtigt op. Det er i hvert fald tit for rotormaskiner, at man kæmper med at få halmremlerne tør igen, når vi skal køre præste bagefter. Den her, det er faktisk bare en forvokset udgave af den helt gamle 880'er, som jeg også har set et par videoer af herinde på kanalen. Det er begge to 6-rystes majtasker. Den gamle 880'er har ikke været ude at køre i år. Det er faktisk 2 år siden, vi var ude at køre. Vi kan godt nå det med den her. Men det er begge to 6-rystes. Den her er bare lidt bredere i selve karossen, så der er lidt større flow igennem den her. Vi kører med et 24-fod skærbord. Det er også født med 30-fod skærbord, de majtasker her. Men vi har vores største ønske var at få en kniv, som der kan skydes ud, så når vi kører høster og raps direkte, at vi kan lettere få det til at falde ind i skærbordet. Og den er købt brugt den her, og der var 30-fod, og så et 24-fod. Så 24-fod skærbord var det eneste, der var sådan variabel i skærbord. Så det blev det, vi fik med, da vi købte brugt. Jeg har fået en traktor og en vogn, og så skal der bare køres korn fra i dag. Stille og roligt hyggejob. Og termometeret allerede er begyndt at nærme sig de 30 grader, så det kan man slet ikke klage over, når man skal høste hvede. Her i dag, der skal vi levere det meste af korn ned ved DLG i Ørbæk. Og så er der noget, der skal køres ud til en landmand, der har et kornlager også. Så kan man jo lige så godt øve sig på at bakke lidt med vognen. Det er derfor, at det her job, det er kanon for nye landbrug med at skalere og køre med vogne og komme rundt i marken og starte en uddannelse op eller et eller andet. Det er del med at komme ud og køre lidt vogn. Så kan man altid i mellemtiden vente og øve sig lidt på at bakke. Det er altid den samme ende, at vi får læs. Fordi at tuden er jo til den ene side. Og det eneste, man kan komme til ude i marken, det er at køre op i remlerne, så man er lidt træls for dem, der skal køre og presse halmen.
der var lige lidt skygge. Vi tager alt med, hvad vi kan få med her på en varm dag. Så når vi er lidt ude og høste her og kører lidt vogn, så når man lige har lidt vind til, så kunne man lige hjælpe mig taskeføreren lidt med lige at prøve at kigge, hvor mange, om man spilder meget. En ting er, hvad computeren siger, men en anden ting er, hvad virkeligheden den siger herude på jorden. Så en gang imellem, så når man har tid, så lige prøve at kigge en tur i remlen og lige se, om der skulle være noget særligt. Her i dag, det skal være, at der er gået en eller anden lem i stykker på majtaskeren, eller et eller andet, altså, at der er kommet skade til, fordi at det er så tørt lige nu, så det raller bare af alt det her korn. Og der er heller ikke en disse at komme efter. Så er det nemt at høste. Og vi har ikke lige avnspreder på majtaskeren her, så derfor ligger alt avnerne under remlen. Hvor de hele store majtasker, vi har avnspreder, men den er pillet af. Men der skal man lige være lidt mere ops på, at den smider kornene til siden. Men det er ikke noget problem med den her. Det ligger lige under den hele. Det hele alt sammen. Så kom vi ned på lageret. Nej, ned til møllen. Det her, det er DLG i Ørbæk. Er vi lige ved ind til. Der er meget forskel på, hvor man kommer rundt til forskellige. Nogle steder, der skal man køre den samme vej rundt. Så når man alle har også, når man kommer ind med læs, så når man så skal veje tom igen, så skal man ud og så ind igen. Især hvis der er mange, der holder i kø og skal af med deres korn. Hernede der var ikke sådan fuldstændig booket, og så det var bare først til mølle. Der havde lige været en masse lastbiler lige fået læs her på en gang, så derfor er der lige blevet ryddet en del op i lageret. Dagen i forvejen, der fyldte det helt godt. Så det er dejligt, at der lige kommer nogle lastbiler for at køre noget væk igen. Så der er plads til noget nyt. Jeg mener ikke de tårne, der er henne, sådan ved vægten, der er de der høje tårne, hvor det også er kornlager. Jeg mener ikke, de er så høje hernede i Ørbæk. Men rigtig mange steder rundt på havne i Danmark, der står alle de der gamle DLG-siloer, som var ejet af FAF og Sydjysk og alt noget førhen. Og det er tit, så er det jo de der 30-40 meter høje, de der gamle murede siloer. Jeg har da været med til at skulle rappelle ned af sådan nogle på havnen nede i Svendborg, mener jeg. Så den kan de også bruges til. Det er ikke kun til opbevaring. Det er også til sjov nogle gange, de der gamle siloer, de kan bruges
til rappelling og alt muligt. Enkelte steder efter MyTaskerens flowmåler og sådan noget, så var den lige op og ramme de små 10 tons hektar. Så mener det lå omkring de 9 tons hektar den her dag, når vi regnet gennemsnittet ud på det hele. I forhold til hvad der plejer at give, så er det fuldt ud tilfredsstillende. Nu er det sandjord, vi har hjemme ved os selv, hvor vi ligger med maskinstationen. Der havde vi en vedmark, når vi regnede ud, så var det 6 tons hektar. Og det er godt på det jord, sandjord, vi har hjemme ved os selv. Og det er godt over i år, så kan man så tænke sig på, hvad i år, hvor det er dårligt. Og vi har 6 tons på et godt år på noget af det sandjord, vi har hjemme i Langeskov. Og der er lille korn til opmagasinering her. Der ligger en snegl ned i bunden og kørt ud i en silo. Så kan I høre den køre ned bagved. Det er dejligt tørt, når det flyder så langt ud, som jeg ved. Så lige med at få det hele helt ned, så vi ikke river nogen port ud. Det vil være så ærgerligt. Det var det for denne gang. Tak fordi I så med. Hej.